Ja. Rigtig hjerteligt god aften alle sammen. Rart at se, at så mange mennesker fandt vej herind i vores lille skraldcontainer, hvor vi jo altså mødes en gang om ugen og kaster os over et emne, som ligger os meget på sinde. Denne gang skal vi kigge meget, meget mere nært ind på selve det, der hedder affaldssortering. Hvis jeg skal på en personlig note sige, hvor affaldssortering kom ind i mit liv, så vil jeg sige, at det startede allerede, da jeg var en lille dreng. Jeg voksede op i en boligforening sammen med min mor og min far og min bedstefar og min bedstemor. Der boede vi sammen. Alvorlige ting for os. Så den har jeg bare set lidt sinde lige siden. Affaldssortering kan deles ind i tre faser. Ulækkert. Noget, der kan genbruges. Og noget, jeg ikke tvivler. Foreninger derude, bestående af helt almindelige danskere i alle afskygninger. Så er det meget sidstnævnte, der bærer præg af det, at mange vælger at være i tvivl om, hvad det er. Og derfor så smider vi det bare ud. Og det er derfor, jeg er her i aften, damer, her for at sige, nu går det ikke længere. Hertil går grænsen. Nu skal der altså fokus på affaldssortering. Og jeg ved, at det er meget noget, der ligger vores medlemmer på sinde. Og jeg kan også se ud omkring jer, at der er mange, der får julelys i øjnene. Bare ved tanken om, at det er affaldssortering. Der er sikkert mange, der vil sidde derude og sige, ja, ja, ja. Men nu bestemmer du også emnet lige lovligt meget. Og den slags ting, vi skal genanvende. Til genanvendelse. Hvis man har et godt almindeligt gammeldags aftenmåltid, man har siddet med rundt om bordet hele familie og hygget sig med, så skal vi huske, at det er det meste af det, vi kan bare gå ned i, det er i tvivl om skraldespanden. Skulle man stadig sidde derude og være en smule i tvivl, så kan jeg anbefale, at man læser min nye bog, som hedder Skrald. Og i alt beskedenhed, så er det ikke bare en bog, det er et værk, jeg har skrevet. Det er i fire bind indtil videre. Vi har vinden i håret, og det er bare at komme ud af. Kan I have en god aften videre?